Så 4x6 eller 4x8. Det er den der uden bund. Man synes, man skal købe bunden og så pille bunden af, hvis man ikke gider at bruge den. Så lad os skrive den på der her. Jeg gang 8 meter, så er der noget plads til noget lille musikscene i den ene ende. Og en lille dansegulv måske, og så borer. Det er 8, 16, det er 32 kvadratmeter. Så køb en af de to, enten 4x6 eller 4x8, det er så 10.700. Og den vejer en masse kilo. Nej, så kom jeg også og tænkte på os, altså, jeg ved ikke om lige kan komme ind på en campingplads og stille noget op, der er 4x8 meter langt. Det bliver nok sådan et partytelt, og man må stille sådan et op. Så altså, hvis man skal bo på en campingplads, så er det nok bedre med sådan et 3x6 meter. Sådan noget lignende der. Det var så den mindste størrelse, der var de der Ultra Pro og sådan noget. Altså det der vil man nok kunne få lov til at stille op på en campingplads. Sådan en 3,6 meter der med bundramme. Altså der er jo nogle, mange telt, kan jo godt være 3x, siger man, mit telt der er 3,6 meter, jeg kan lige oplyse, det er et partytelt, men mit telt der er 3x6 meter. Det er jo mange af de der familietelte, der også er sådan noget. Så sådan rent pladsmæssigt kunne måske bedre købe sådan en lille superstærk det. Så måske bedre at købe det her, for det kan jeg også, fordi hvor skal jeg stille det op? Jamen det kan jeg gøre på campingpladser. Lad os skrive den der Pro Plus. Men den er så ikke 4 meter lang, jeg ønsker mig, men man kan ikke få, hvad man til gengæld. Det er nok mere diskret at komme på en campingplads og sætte det her op på 3x6 meter, end 4x6 meter. Eller 4x8. Nej, der er mange af de der familie campingtelt, de er så også over 3 meter, 4 meter og 6-8 meter lange. Det kan man nok gøre 4 gange, så siger man har et telt på 4x6 meter. Jeg er mest varm på det der 4x6 meter. Så man, lad os nu bare skrive det der til 7.000. Yes, men lad os pakke det her væk, og så gør det. Nej, der er de der villatelt. Vil I se, hvor store de er? Så man skal leje en plads til telt, der er 4 meter bredt og 6 eller 8 meter langt. Det kan man nok godt. Det er 105 kilo. Nej, jeg kan bedre lige det der 4 bredden, fordi det er sådan, jeg har boet sådan 4 år. Jeg har boet på 3,60 meter bredde her. Nu er jeg klikket forkert med, og nu vil jeg simpelthen få pakket det her væk af 4x6 meter. Og brandsikker.
Det er den der 8500 med bundramme. Eller Ultra der på 135 kilo. Den vejer, ja, så skal jeg regne, 135 kilo. 135 minus 119,7. Altså den vejer 15 kilo mere. Så det kan være den der 4x6 meter. Det er altså, der er mange telt. Der er mange villa, store villatelt på det der Outwell, hvis du kigger på villatelt, hvad målen er. Nej, man kalder det et familietelt, kan jo godt være mere end 4 meter 6, så man måske også går op til 4x8 meter, men større skal det ikke være. Man kan ikke komme med 12 meter langt telte. Det er så stangtelte. Nej, det er sådan nogle, jeg tænker på de her, sådan store lidt her. Du kan se, hvor lange de er der. Ja, du kan se, den er altså 6,30 meter lang. Og der står ikke se, hvor bred den er. Den er 3 meter bred. Der står ikke, hvor meget er bredden. Teltet er 3 meter bredt og 6 meter langt, så det er jo ikke unormalt, der kommer sådan et, der er 4x6 meter. De kan jo, altså der findes større, den der større. Det er 5 personer, sådan et stort familietelt. Den er altså, den er 7 meter lang. 7 meter 30 lang. Og 3,40 meter. Så kom et telt, der 4 meter bredt og 6 meter langt. Det er så 3,40 meter. Det er 4 meter bredt det her. Og 7,5 meter langt det der, så det er ikke unormalt. Og komme med sådan et stort, det der, det er 4 meter bredt og 7,5, det er jo næsten 4x8. Så det der 4x6 meter er jo så mindre. Man kan godt ringe til campingplads og sige, my tent is 4 meters and 6. 4x6 meter, det kan man godt jo, det er så lidt bredt jo, men det er det der også, det gik altså ikke så langt jo. Så 4x6 meter, så kunne det så være sådan et ultra her. Kunne også være en højde, så er højden jo ikke så vigtig lige pludselig. Kunne også være den der, men det synes bare, det er sgu lige meget om det højere eller det der. Det er fint nok, bare det er det der ultra her. Pludselig ikke at være højere, og endnu tog det tog nok i forvejen. Nej, det kunne bare være sådan et her. Et Pro Ultra 4,6, der har jeg så skrevet ned. Den vejer 135 kilo, kan være den der. Kan også være, men man skal nok, det er altså det største til en campingplads, tror jeg, 4x8 meter. Den der. 4x8 meter til en campingplads, det der, det er 4x7,5. Det er så også nogle af de største der. Altså den er 4,70 meter, den er endnu bredere. Så der så kan man altså godt komme sådan til, der er nærmest 5 meter bredt og 7 meter langs. Det er så 4 meter gange 8 meter. Det er så 7,5. Nej, det er det telt, jeg godt vil have her. Jeg har den der Cloud, det er det telt, jeg har nu. Jeg har købt til det så stedet 300 kroner nærmest. Ja, der er sovk, det er 1,75 meter, men der kommer sådan en ny plusmodel.
som er 5 cm højere i kabinen deres. Den der, det kan store sig selv, den er 1,80 meter i kabinen her, der. Så er der sådan en apsis, men det kan man ikke stå en stue. Den der, man kan godt, det stående kan stue, og så den der kan bare sådan klappe op af sig selv. De andre tårntelt her, de kan ikke stå af sig selv, så de der. Der var 4 meter brede og 7,5, så var der en, der var 4,70 meter et eller andet sted, men jeg er ved at være træt nu. Der var en af de der var 4,70 meter bred. Det er 3,80 meter gange 7,5 meter, så det kan man godt. 4 gange 8 meter. Så det er også det er nok det største størrelse til en campingplads, hvis man skal have sådan et 4 gange 8 meter der. Nej, selvfølgelig man kan også sætte det op, men det er lige om man kan gøre det alene. Jeg tror det er rigeligt sådan en der. 4 gange 8 meter. Der står at man skal være 4 personer til at sætte det op, eller sådan noget, 3-4 personer. Og som gør det 3 gange 6 meter. Med, skal være 2 personer til sådan et her. Det er sådan lidt nemmere. Muligvis man kan gøre det alene, hvis man øver lidt. Så der er 3 gange til det, så det mindste 3 gange 3 meter. Det er det mindste, der er brandsikker, den der 5.500. Man kan også bare købe den selvfølgelig. Ja, der er 3x3 meter, og så er der 4x4. Man kan også starte med, hvis jeg er så glad for de der 4x4 meter, man kan også starte med det der. Sådan et der. Lille hytte der, 4x4. Og vejer 90 kilo. Og skal bruge 3-4 mennesker, men det er på grund af bredden jo. Så er vi nede sådan lidt det der. Altså det skal være brændt, det er det mindste telt, der er brændsikkert, så det kan også bare være det. Altså så er det brændsikkert, det er så ikke så stort, men til gengæld kan jeg måske sætte det op alene. Lad os skrive den ned også, Pro Plus. Plus 3 gange 3 meter. Det er 9. Brandsikker. Og bundramme. Og det er 5.500. Det kan man nærmest købe næste år jo. 5.500. Jeg tror godt man kunne sætte det op alene måske, og det er så nærmest jeg ville have, kunne have det med på sådan en den der Outwell trækvogn. Det kan den også, 69, det kan være hele der, 69,3 kilo. Yes, og ved du hvad, lad os stoppe der nu. Nu har jeg brugt jeg ved ikke mange dage på det der, så det går bare at købe det der. Og det er også uden bundramme her, brandsikkert.
1000 kroner mindre. Der vejer 51 kilo. Det er det mindste og letteste, der er brandsikker, så lad os skrive den også det billigste, også 4,5 tusind. Jeg var faktisk ved at købe et i går, jeg vil købe sådan et på 4x2 meter der. Lad os lige skrive det der ProSmart. Altså det er brandsikker 3x3 meter, det er brandsikker, det er det billigste og mindste, der er brandsikker. Der er så bare ikke bundramme på, men det er der så bare ikke. Det er brandsikkert. Altså, der kommer en løve eller anden åndssvagt fuld ung mand og stikker en lighter til, jamen så brænder det altså ikke. 400 og 4500. Nej, vi kunne starte med at købe det her, for det kan jeg trille rundt 51,25 kilo, for det kan jeg købe sådan en, som det der, Outwell, sådan en der, jeg kan hente cola med, så skal jeg ikke til at købe kæmpe trækvogn og stop. Jeg spørger, lad os gemme alt det der væk her. Der er også en masse mærkelige noter, jeg har her. Lad os køle hele det ud. Lad os bare beholde det her. Lad os beholde det, fordi det er lidt skru. Jeg må sidde og glo på det her anden dag. Jeg sad i går og lavede lige gemme de der. Jeg lavede 20 med alle de mærkelige noter her. Brugt alle mine noter på det. Så lad os køle det ud. Og drop for stoppet det her galt tosset her. Yes, klokken er 4 nu. Det er torsdag. Vi skal ikke lade skole, lad os pulle det ud. Put lommeregneren på plads. Det der på plads. Og lad os se noget GTA. Jeg er ved at se alle de der GTA af en YouTube-gamer, der hedder RGR29. Der er spillet, der er sådan en playlist med med 34 GTA-videoer. Han har spillet igennem der. Så er jeg nået til, det ved jeg ikke, del 5. Hvis videoen splitter om et minut, så skal jeg hurtigt ud. Lommeregner på plads. Og jeg simpelthen skal på min netbank og tjekke tallene for min budget og sådan noget. Det må vi gøre i morgen. Lige smide det ud her. Nej, min YouTube-penge er jo kommet. Så selvfølgelig må nok kunne se, hvad jeg skal betale i juni. Det er en god idé, at lige gøre det. Jeg har skrevet budget. Skulle have ca. 2.000 kroner tilbage. Men det kan være, at jeg bliver fået en overraskelse. En dårlig overraskelse. Men nu har jeg jo brugt min YouTube-penge. Nej, jeg skulle nok have skrevet budget, inden jeg brugte det. Det er gode og sådan noget. Kunne det være, at der var en forsikring eller andet der? Nej, det er ikke så smart. Jeg har brugt min YouTube-penge før. Jeg har tjekket mit beløbende for næste måned. Men det fik jeg så gjort. Jeg skal bare kigge på det her næste år. Man skal bare købe det der på 3x3 meter, tror jeg. Skål. Køber det der til 4.500.